Velkommen i Grundfos Lab. Vidste du, at mere end 40% af de 130 millioner cirkulationspumper, der er installeret i varmeanlæg i private husstande i EU, ikke er effektive? Og at de bruger betydeligt mere energi end højeffektive cirkulationspumper? Som installatør kan du spille en vigtig rolle i at nedbringe det globale energiforbrug og bidrage til at bekæmpe klimaforandringerne. Lad os se på baggrunden for dette. Når man udskifter en gammel cirkulationspumpe i et varmeanlæg, sparer man energi, i nogle tilfælde helt op til 75%. For en gennemsnitlig familie svarer det til den energi, som et tv bruger på et år. Tænk, hvis alle cirkulationspumper i EU var højeffektive, så ville den strøm, man sparede, svare til ca. 4 millioner europæere strømforbrug. Se denne sammenligning. Den viser, hvor meget energi en gammel cirkulationspumpe bruger i forhold til en ny, højeffektiv cirkulationspumpe. Først den gamle pumpe. Læg mærke til, hvordan watt-tallet stiger. Og så den højeffektive cirkulationspumpe. Se, hvordan watt-tallet falder markant. Hvis du ser på en enkelt pumpe, virker det måske ikke som om, det betyder noget særligt at udskifte den. Men hvis du så tænker på alle de pumper, du og andre VVS-installatører udskifter i løbet af et år, bliver det samlet set til noget af en energibesparelse. Estimater viser, at i over halvdelen af de gamle varmeanlæg, du kommer ud til, er der installeret en cirkulationspumpe fra Grundfos. Og den er nem at udskifte. Grundfos har forskellige værktøjer, du kan benytte dig af for at finde frem til den rigtige pumpe. Hvis du bruger appen Go Remote, får du hjælp til at udskifte gamle cirkulationspumper. Først downloader du appen, dernæst indtaster du data på den gamle pumpe. Go Remote foreslår nu den bedste erstatningspumpe. Så er der kun installationen tilbage. På vores hjemmeside finder du vejledning i, hvordan du udskifter cirkulationspumper. Næste gang du arbejder med et lidt ældre varmeanlæg, så husk at tjekke cirkulationspumpen. Det kunne være, at den trængte til en udskiftning. Tak. Jeg glæder mig til at se dig næste gang i Grundfos Laboratoriet.